Et luksuskomfur fra italienske Ilve. Kunne du drømme om det? Så kom ind i vores showroom i butik Køkkenfreak. Vi ligger midt i Svendborg over for den store kirke. Vi har forskellige udstillingsmodeller, som du kan komme ind og mærke på. Så kom ind og få en snak med os. Vi kan forklare dig, hvordan du kan få skræddersyet dit helt eget komfur, hvad det koster og hvordan det virker. Det ved vi, fordi vi har nemlig selv fået et derhjemme helt privat. Prøv at se med her. Vi forklarer dig processen med alt fra bestilling til levering ved kantsten. 2-3 måneder uden ovenmad. I aften skal det ske. Jeg skal lige lære den her lille touchskærm at kende. On. Vi skal have lasagne. Så den skal vel have 220 grader. Prøv at se her. Så kører man åbenbart lige sådan her med fingeren. 220. Sådan. Nu er der lige gået nogle minutter, og hvis I kigger her, så den røde bare, den angiver, at den snart er op på maks 220 grader. Her, der har vi programmet, og der har vi taget sådan et varmeluft med varme op og nede fra. Så der er mange forskellige typer programmer. Måske står du foran og skulle have et nyt køkken, ligesom hjemme hos os. Så vil et ildekomfur jo være som prikken over i'et. Det er utroligt smukt, og man kan rigtig slå sig løs med madlavningen. Vi havde gang i den helt store køkkenombygning med nogle gode håndværkere. Der blev brudt køkkengulv op, og så fik vi lagt varme i gulvet. Ind med beton, og så skulle der lægges fliser af de dygtige håndværkere. Og så oprandt dagen, hvor fragtmanden han leverede vores nye ildekomfur. Vi fik det unwrapped. Ja, det var bare lykken. Ind skubbede to teenager komfuret. Det var jo en hel del, det er kram, så vi skulle være flere mand til det. Tømmerne, de etablerede de sidste køkkenelementer. Og til allersidst, så kom Lasses el, vores elmand, og tilsluttede det og monterede M-hætten. Så kig ind i Køkkenfreak i Svendborg og hør nærmere.